Jeg lavede en julekalender sidste år, men i år laver jeg den på en anden måde. Så her er de julekalender, jeg har. Og den har min veninde selv lavet. Så lad os se, hvad der er. Okay, i min Kims kalender fik jeg de her American Grill. Jeg har spist dem. I den her der fik jeg de her to. Og i min Bueno kalender fik jeg hvid Bueno. Og den her fra min veninde ved jeg ikke, hvad der er i nu, fordi det er meningen, hun skal sende mig en video, hvordan du åbner den, for du åbner den på en eller anden mærkelig måde. Så vi får se senere. Hej hej. Overvej, hvad nu du er.